Halløj. Nu vil vi fortælle jer, hvad man bruger Diigo. Okay. Du går ind på en hjemmeside, hvor du for eksempel synes noget i teksten er relevant for det, du skal bruge i timen eller andet. Og så kan du markere det ved at lige highlight det med en farve, som vi gør nu. Så kan du kopiere det og få det ind i programmet Diigo, hvor det så vil ligge derinde og blive gemt. Først skal man trykke på bogmærket. Så har vi den lige herinde på Diigo. Og man kan også sætte noter. Sådan her. Hej. Og gemme igen. Og så lægger den lige ved siden af. Med. Lige der. Og så skal vi så trykke her og komme ind. Og trykke op her igen og annotate. Og så ligger, hvad du oversat eller markeret, og de noter lige der. Det er bare sweetness to the max.